Hvem er med i VM-semifinalen 2026? Find ud af det i den her video, mens vi gennemgår de sidste 2 kvartfinaler. Så lad os bare komme i gang. Den første kamp i videoen her, det er England imod Norge. Og lad os se, om Norge kan ro videre fra kvartfinalen. Hvis vi går ind til kampen, så startede Norge bedst, for den tidligere Nordsjælland-spiller Kjellerup, han fik bolden i en skarp vinkel, hvor man skulle næsten tro, at det normale det skulle være, at man lavede et indlæg. Jeg tror også, han lavede et indlæg, et mislykket indlæg, men det viste sig at være et ret godt skud alligevel. For han skød bolden helt op på det fjerneste hjørne, hvor Pickford, dinosaurus arm, ikke kunne nå. Og så var det 1-0 til Norge, og de er foran. Men tæt op på halvlejen, der skete der noget bemærkelsesværdigt. For der har været sådan lidt snak om, at den her bold her ramte et eller andet wires, eller et eller andet kamerakabel, som man bruger for at bevæge de her kameraer op i luften. Og det gjorde, at den dumper direkte ned til en englænder, og så gik der ikke så mange minutter, før England havde udlignet til 1-1. Det gik også i forlænget spilletid. Faktisk havde Norge et underkendt mål. Men i tillægstiden der kom der et skud udefra fra englænderne, som gjorde, at Nyland ikke kunne sådan parere den ud siden. Det gjorde så, at han parerede den direkte til Jude Bellingham, som kunne opfylde den der repost der, og så kunne sende England til semifinalen, efter han blev dobbeltmålscorer på 2-1. Og England de er i semifinalen og klar til den modstander, som vi kommer videre til nu. Den næste og sidste kamp i den her video, der har vi Argentina imod Schweiz. Argentina scorede det første mål, og Schweiz de udlignede i anden halvleg. Kampen gik i tillægstid, men under ordinær tid, der fik Embolo et rødt kort på grund af film. Så det var ikke så smart. Men i tillægstiden, der skulle det vise sig, at Argentina de havde flest kræfter, og de formåede at score 2 mål i tillægstiden, og som simpelthen sikrer den en 3-1 sejr og viderespil til semifinalen. Det er også værd at bemærke her, at Messi faktisk ikke formåede at score i den her kamp her, som er sådan meget mærkelig i forhold til den her VM-slutrunde, hvor han bare har scoret hver eneste kamp. Så jeg vil bare sige her, tillykke til Argentina, tillykke til England og skud til Norge. Os danskere, vi har hæppet så meget på jer som overhovedet muligt, eller så meget vi kan. I er jo vores skandinaviske venner. Men det var det fra den her video her. Vi går igennem de 2 semifinaler i en video. Og så også til sidst skal vi gennemgå bronzekampen og finalen for at se om hvem der vinder VM 2026. Husk at følge, husk at like. Ha' det godt derude. Vi ses.